finder på alle mulige ting. Vi kan lide at gå og løbe rundt omkring. Cykellejr, slendermand, det er noget alle kan. Trampolin, hoppergrin, du må altid låne min. Cyklen er for håndpistol, du må altid låne i stol. Sådan gør en ven igen og igen. Ring hjem til mig, i stedet for at gå og kede dig. Venner siger aldrig nej til en leg. Venner bliver sur og hårde som en mur. Så efter 1 minut, så siger man bare pyt. Man holder om hinanden, skulder igen, og er hinandens allerbedste ven. Hold om, vi skulder igen.